Du har også ventet på en dag som i dag. Den her dag, den skal bruges på noget særligt. Sammen med Carte Noir, der vil jeg gerne slå et slag for, at vi slipper tøjlerne. At vi giver carte blanche til at leve et liv med mere frihed og mere spontanitet. For det er jo nu, at livet det skal leves. Vi skal ture springe ud i nye ting og omfavne mulighederne. Og have modet og viljen til at udfordre os selv en smule. Det handler om at leve i nuet og være spontan. Jeg er virkelig et nu-menneske. Jeg har brug for min frihed. Jeg siger aldrig til noget. Vi kan også have for travlt med at lede efter ting, der skal få os til at have det godt. Jeg tror, nogle gange så er det lige foran os. Det handler om at give sig selv carte blanche til at slippe kontrollen, så vi kan omfavne livet.